Nå, vi skal videre med kernefysik, og nu skal vi snakke lidt mere generelt, så det her det gælder ikke kun for alfa, beta og gamma henfald, men det gælder for alle radioaktive henfald. Det der kommer i den kommende tid. Og det første vi skal snakke om, det er det der hedder massedefekten. Så forestil jer nu at vi kigger på en anden kerne. Og den kerne, den består af z protoner. Og den består af A minus Z neutroner. Og så lad os veje den her kerne. Lad os se, hvor meget den vejer. Og måden at finde ud af, hvor meget kernen vejer, det er jo at på en eller anden måde veje selve atomet, og så trække vægten af elektronerne fra. Og man kan veje, altså man kan slå atommassen op i en tabel, og der er jo i et neutralt atom, så vil der jo være lige så mange elektroner, som der er protoner. Så det vil sige, at man skal tage atommassen, og så skal man trække z gange elektronens masse fra. Så får man, hvor meget kernen vejer. Okay, godt nok. Nu laver vi et tankeeksperiment. Nu forestiller vi os, at vi kan tage alle neutronerne og alle protonerne, som er inde i kernen, og så flår vi dem væk fra hinanden. Og så lægger vi dem uendelig langt væk fra hinanden. Så lad os prøve at lave det tankeeksperiment. Så nu har jeg prøvet at tegne de her neutroner og protoner, som vi nu har lagt så langt fra hinanden, så vi er sikre på, at de ikke kan mærke hinanden, om man så må sige. Princippet, som sagt, uendelig langt fra hinanden. Og så lad os veje, hvor meget vejer protonerne og neutronerne nu til sammen. Så det vejer vi så. Så hvor meget må de veje? Jamen der var jo z protoner, så det må være z gange massen af en proton plus, og der var n neutroner, så det må være n gange massen af en neutron. Så det var meget protonerne og neutronerne vejer, når man ligesom har skilt kernen ad, so to speak. Og så kan jeg sammenligne de to masser. Jeg kan sammenligne massen af kernen og massen af de protoner og neutroner, som kernen består af, når de er skilt ad. Og så viser det sig, at kernen vejer en lille smule mindre end summen af protonerne og neutronerne, når de er skilt ad. Så det her har jeg skrevet op, at kernen vejer mindre end summen af de enkelte protoner og neutroner. Og så har jeg skrevet det op som en formel heragtig, ikke? Og forskellen på masserne, det kalder man for massedefekten. Så massedefekten, det er altså z gange massen af en proton plus n gange massen af en neutron minus massen af kernen. Og så kan vi jo selvfølgelig skrive massen af kernen, sådan som vi gjorde heroppe, hvis vi har lyst. Så det kan vi lige gøre. Så det er jo sådan her. Og det er selvfølgelig højst besynderligt, at når man skiller den her kerne ad, så om jeg så må sige, så vejer tingene mere. Så ja, men det er nu engang sådan det er. Og det skal vi jo prøve at det skal vi det skal vi lige prøve at snakke lidt om i en kommende video, ikke? Men nu tager vi lige først i næste video, tror jeg lige at tage et eksempel på det her.